Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. Der er nok rigtig, rigtig dårlig lyd her. Vi er nede i Spanien her, simpelthen. Vi er i Marbella, og har altså Larsson en villa her, som, ja, lad os lige gå ud og vise det her. Kan jeg se det lidt her, men som I nok kan se. Det er altså bare lækker det her. Og vi skal selvfølgelig i dag åbne rewards, fordi Christian Quack Andersen her, han fik jo selvfølgelig top 200 for en gang skyld. Så jeg tænker, vi skal selvfølgelig ned i poolen og åbne rewards, som fra telefonen af. Så I kan lige se, hvor lækker det ser ud det her. En stue herinde. Jeg sover derinde sammen med Troelsen, som er nede i poolen her. Går vi lige ned af Tarabba. Her er der også lige lidt god her til at spille. Så jeg tænker selvfølgelig, at vi skal, hvis vi lige starter selve recorderen på mobilen her, fordi jeg har selvfølgelig ikke lige taget en PlayStation med. Det ville sgu lige være overkill. Vi kan se. Vi skal ned til gutterne. Vi skal sammen ned og åbne rewards. Det er sindssygt dejligt det her. Jeg har ikke set noget på telefonen. Vi skal over i skyggen. Sammen ikke se noget. Har vi altså bare pool her. Det er altså, jeg tror ikke, der er ret mange, der åbner rewards sådan her. Fille, I skal i hvert fald, I skal lige have et player pick hver i hvert fald. Som vi kan se, vi går ind på rewards. I kan nok ikke se, der står top 200 rewards. Men vi fik altså nummer 49 i verden her. Som man kan se, der er 5 player picks også. Og I får også 2000 VL points. Så kan jeg eddermem komme med til VL igen. Den spiller pace. Okay, vi indløser den. Okay, så er det player picks. Hvem starter? Hvem starter? Jamen, nose pick. Nose? Ramte du den? Oi. Oi. Hvad siger den? Den låter godt nok hurtigt. Oi. Oi, one bis. Oi. Oh, one bisakker. One. Du tager fucking one. Vi tager one. Du tager one. Vi tager one. Mest fordi jeg tror, jeg har Jettersen stadig. Nej, det tror jeg ikke engang, jeg har. Vi tager bare one. Ja, man, er du stolt af den der, hva'? Quick, du skal lige komme herned, så sidder vi lige sådan her. Den er med god, den her. Okay, den næste. D. Det sagde, du arbejder med noget medieproduktion. Må jeg tage, kan man lave tunge pack? Vil du prøve? Oj, der skete en fejl. Er der fejl? Ja. Ej, er det tunge fejl? Ej, det er også både skærm og alt muligt nu. Oj, der kommer nogen. Oj. Jordi Alba, hvem er den sidste? Ej, Donnarumma. Det er Jordi, han er da god. Jordi Alba. Han er sgu da vanvittig. Han kan jeg ikke bruge. Han kan jeg godt tænke mig. Får du her? Får du de der 11 spillere også? Ja. God pick. Det er jo ikke live, jo. Ej. Fælde. Hallo. Så er den første. Fejl igen, Pace. Ja! Oj, der er Zelensky. Hvad helvede, kører du uden magbomser? Kører du uden magbomser, Pace? Hvordan er det, man siger? Hvad? Helvede, kører du uden magbomser? Oj, Sucuk. Sucuk, har vi jo. Åh! Ej, Pace. Det er faktisk det værste. Oj, ham der Andrea der, han skulle faktisk sætte. Andrea? Kan vi tage Sucuk? Han er tre farver. Jeg tager fem med Andrea. Okay, nu tager jeg fem med en. Ja, den bliver god, den her. Kristi. Kom nu! Og André igen. Jettersen. Vi tager Jettersen. Ja, nej, det er sådan noget fake fodbold. Det her. Du skal tage Andersen her. Se på on the beat. Skyde til Palle. Okay, hvem tager den? Fast, nu tager du den sidste. Se på on the beat. Tryk. Se på on the beat. Råb igen. Så den tager lidt tid, det her. Det var bare stor. Hvad sker der? Du har ikke ramt den nu. Ja, nu trykker jeg bare med min finger. Det er en fuldstændig galt. Sådan der. Kristi! Hvad? Nej. Donnarumma. Hvad? Sucuk. Can I have a look? You can have a look. Sucuk. Kan vi godt tage Sucuk? Jeg tager Sucuk. Bare Rashford, da. Det var simpelthen de røde player picks. Ja, virkelig også. Det her, det var røde player picks. Giv mig et flaske. Nu skal jeg flaske den her. Tilbundet bil, skud til panden. Okay, der er sådan en 100-kubakker. Så er det en 100-kubakke. Fuck, der er mange pakker. Ja, ja. Pack in the bag. Må jeg åbne? Åbne en 100-kubakke. En chillen spiller jumbo-pakke. Er der farve? Åh! Oh! Ej, man. Slap hat. Øj, og en 86 ginder. He drinks the vodka. He drinks the Jaeger. Is that fucking massive? Kom med næste. Udover dengang, jeg kendte Vic Rosé Fonte. Er det det laveste, man kan få en 100-kubakke? Er det ikke 81-rated? Jeg ved det ikke, jeg tror ikke. Men de der, jeg hader de der, de skal komme af. Det er bare fuldt. Åh, god Gianna. Aguero i basse.
Ej, nu klumper sovs. Nu er det helt galt. Nu skal vi snart have nogle bedre packs. Åh, Rammes. Nu skal jeg have nogle bedre packs. Så er det tre pakker tilbage. Kan du lige filme heading til dag her? Heading challenge. Headsocker. Det er stået, der er en sød, mand. Jeg tror, der var så stød. Så det er hvad du laver til mig. Disney. Åh! Kom, Fille, vi åbner. En negepakke. Vi hygger. Negepakke. Hvor er det ramt, Fille? Ja, jeg har våde hænder. Du åbner. Der er blå. Ej. Nu sejler det. Ja. Okay, hvem tager ultimativ? Er det en 125k pakke? Ja. Fuck, den vil jeg gerne have haft. Du kan ikke få den. Giv mig den. Åbn den. Det er gøjlekort. Men kan du ikke stadigvæk godt lægge til det i? Jeg ved det ikke. Ja, det gør det også. Bøfning! Hermoso! Armano! Okay, så er det altså den afgørende nu. Nu er det altså det afgørende. Så vi skal tage med en mussi. Lille mussi nu. En mussi? Ja, en mussi. Er det dig, der står for den? Eller er det mig? Er det ikke mig, der tager den? Jo, selvfølgelig. Det tør du godt. Jeg ved, at jeg kører mig selv op. Okay. Er vi klar? Åbner vi. Er vi klar? Så er det nu alle over 91. Og det bliver... Sancho! Er det ikke det nok? Di Maria også. Di Maria, Neuer. Okay, skal vi lige have alle keeper, eller hvad? Ej, så kom Josefant. Er det ikke en god bakke? Jeg aner det ikke. Sancho er sgu sindssygt. Jeg aner ikke, hvad han går for. Det er sidste, jeg kiggede. Okay, 300k. Koster han kun det, Sancho? Ja. Hvad? Ja. Men det er sådan, alle de andre koster måske 30k. 30k? Ja, det er sådan noget. What? Mener det? Lige der kigge i Sancho. Men man kan også få Christi Team 4 for 1,2. Nej. Jo. Så det er... Jo. Det er sindssygt. Det er vores pakke, det her. Jeg ved ikke, hvad vi sælger den for, men i hvert fald top 200 rewards. Direkte fra Malaga. Direkte fra Marbella. Og ja, som man kan se, så hygger vi. Så må ikke, at vi bare vil tak af herfra. Vi siger så absolut med tak. Vi siger tak, Pace. Du skal sige, vi ses i jordkanten. Og så ses vi ellers ved. Jordkanten.